Har man ikke prøvet jagt i Sydafrika før, så skal man helt sikkert komme og prøve det. Det er et fantastisk land, som byder på rigtig mange forskellige ting. Både for jæger og ikke-jæger. For jægernes vedkommende er det et alsidigt sted med jagt på mange forskellige arter. Her på stedet jager vi i hvert fald over 35 forskellige vildarter. Lige fra småvildt til storvildt. Mange medbringer også deres koner og børn og familier, og de har så også mulighed for at komme ud på en masse udflugter, som vi arrangerer her på stedet. Vi akkommoderer mange forskellige nationaliteter her, lige fra amerikanere til østeuropæere og selvfølgelig skandinavier. Primært er det dog skandinavier og især grad danskere og så amerikanerne, som vi har. Men alle er selvfølgelig velkomne, og vi arrangerer alt fra riffeljagt til haglbøssejagt og buejagt. Og det gælder så alt fra småvildt til storvildt og fuglevildt, og her er der især tale om duejagt og andejagt og gåsejagt. Man kan også komme på en drivjagt eller reguleringsjagt, som i især grad giver mulighed for en billig jagtrejse, i og med, at der taler om afskudsdyr. Så man kan ligesom sammensætte pakker, som jægeren måtte ønske sig, alt efter hvor mange dage man kunne tænke sig, og hvad man kunne tænke sig at skyde. Så er der rigtig mange muligheder for at få kombineret en pakkerejse, om man så må sige. Jagten foregår her omkring området her, hvor vi bor, og vi råder til sammen over mere end 150.000 hektar, hvilket giver store muligheder for at opnå det, som jægerne kommer her for. Og er man flere jæger her på samme tid, så har vi også mulighed for at køre ud til forskellige områder, frem for at bare jage i et bestemt område og øge jagttrykket unødigt. Riffeljagten foregår udelukkende til fods her. Vi er aldrig fra bilen. Vi bruger dem blot til transport og kører typisk ind i terrænet og prøver at spotte vildtet, eventuelt fra et højdepunkt. Og derefter er altså til fods som regulær pyrs. Er man lidt dårligt gående, så arrangerer vi naturligvis jagten i et mindre udfordrende område, sådan rent terrænmæssigt. Søger man dog lidt mere udfordringen, så er mange af områderne dog lettere kuperet, og vi har også masser af områder med mange bjerge. Så er man til hvad skal man sige, regulær bjergjagt, så kan vi også sagtens arrangere det.
Tillykke med ham. Godt klaret. Godt klaret. Det var godt. Du fik ham. Du fik ham. For nye jægere, eller den sags skyld, folk som endnu ikke er trådt ind i jagtens verden, så har man også her mulighed for at få det prøvet af. Det er sådan, at ifølge sydafrikansk lovgivning, så behøver man ikke at have et jagttegn i sit hjemland for at kunne komme på jagt her, i og med, at man skal være vejledt af en professionel jæger, altså en PH. Og for folk, som altså endnu ikke rigtig har fået prøvet jagten af derhjemme, eller eventuelt endnu ikke har fået et jagttegn for den sags skyld, så kan man altså komme herned og få det prøvet af på en sikker måde, hvor man naturligvis er vejledt hver dag af sin guide, sin professionelle jæger. Vi har derfor jæger i alle aldre, lige fra de mindre erfarne til de meget erfarne. Nogle kommer her for deres anden, tredje eller måske fjerde gang tilbage for at jage en af de arter, de hidtil ikke har fået nedlagt endnu, mens andre er på deres første jagtsafari nogensinde. Her er det Niels, en garvet jæger fra Fyn, som er på hans første jagtsafari i Afrika. Desværre tillod situationen ikke her, at vi fik skuddet på kamera, men ikke desto mindre så fik Niels lagt et rigtig godt skud på ca. 130 meter, og her er vi så på vej hen til den faldende Black Wildebeest tyr, også kaldet en hvidhalet gnu på dansk. Lykke med ham. Tak. Godt gået. Så helvede. Nej, det var godt. Ja, jeg kan godt ramme en øjs, så må vi jo lave noget andet. Og så satte vi og snakkede i bilen om, at jamen, så kunne jeg da skyde efter en gnu. Ja. Og der holdt vi stille på det tidspunkt, så satte jeg og kiggede ud til højre, og så fik jeg øje på nogle gnuer nede på marken. Jeg tænkte, det kan da ikke lade sig gøre at komme ned til den, men vi var så heldige, at der rendte en kæmpe flod, at vi kunne gå i. Ja, det var meget godt. Der var bare ikke noget vand i. Nej, og vinden var god, og ja. vi fik klatret os op fra kløften der og ja. lavet en lille pyrs. Og, ja, og så lige pludselig så var de slet ikke der, hvor vi troede jo. Nej. De var lige pludselig ude til højre for os, men så var de dumme nok til at løbe hen foran os, stille sig foran os. Ja. Og så var det jo bare med at op med kanonen. Så var det bare lige at forvalte den rigtige, og ham fik du. Ja, Tyren her i gruppen, og er rigtig fin Black Wildebeest tyr, gamle tyr. Har stod godt nok lige med snuden ind i hovedet på mig. Ja, perfekt skud, men, lige ind i bringen. Der var jeg havde levet for den røst rigtig ind. Ja. Det var godt. Tillykke med ham, Niels. Tak skal du have. Flot skydning. Indkvartering finder sted på vores hyggelige lille lodge, som ligger cirka en times kørsel nordvest fra Port Elizabeth, hvilket er lufthavnen, hvor man normalvis lander fra i Europa. Lodgen blev opført for ganske få år siden, så alting er nyt, pænt og rent, og der bliver naturligvis gjort rent på værelserne og sågar også i hovedbygningen hver eneste dag. Og alle jæger og ledsagere har naturligvis mulighed for at få vasket deres tøj hver dag. Lodgen er delt op i flere sektioner. Vi har blandt andet hovedbygningen, hvor man finder stuen, om man vil. I stuen arrangerer vi som regel fællesspisninger, men derudover bruger vi det også som et fælles hyggeområde, hvor vi mødes og snakker om dagens begivenheder. I den ene ende har vi et lille hyggeligt område med sofa og tv og en pejs, og midt i stuen har vi også sågar en lille bar, som vi har bygget af sydafrikansk yellowwood træ. Her tilbringer vi naturligvis en del af tiden også. I alt huser vi 9 værelser, hvor de 4 er med dobbeltseng, og de 5 af dem er med 2 enkeltsenge. Alle værelser er med eget bad og toilet, og primært ligger hovedparten af værelserne med egen indgang og udgang til en lille hyggelig lukket gårdsplads, men de 2 resterende værelser findes så i vores lækre familiebungalow, som ligger separeret fra hovedparten af lodgen. Familiebungalowen består af et fællesområde med egen privat bar og 2 værelser. Det ene værelse med 2 enkeltsenge, og det andet værelse med en dobbeltseng. Begge værelser har naturligvis eget bad og toilet, og hele bungalowen her er primært egnet til familier, ægtepar, men kan også anvendes til tomandsgrupper og lignende.
Rundt om hovedbygningen finder man vores hyggelige blomsterhave med dertilhørende swimmingpool. Har man derfor brug for lige at blive kølet ned på de varme sommerdage, så er der naturligvis også mulighed for det. Vores hyggelige lille bålplads, også kaldet en boma, bruger vi også rigtig meget tid ved. Efter en god lang jagt eller begivenhedsrig dag, så mødes vi ofte her og starter et lille bål, sætter os ned og nyder et par kolde drinks eller øl, og deler så ellers ud af røverhistorier fra dagens begivenheder. Når det så lige passer ind i skemaet, og vi er sultne nok, så plejer vi normalvis at fortrække ind i vores grillstue, som ligger lige med udgang til bomaen. Og her der griller vi så maden, og det er eventuelt og ofte fra det vildt, som jægeren har nedlagt på en af de forrige dage. Som tidligere nævnt, råder vi over mere end 150.000 hektar, hvilket giver store muligheder og fordele, eksempelvis når vi har flere hold jæger på samme tid. I dette tilfælde betyder det, at vi har mulighed for at jage i flere områder på samme tid, uanset hvad jægerne har ønske om at jage, og hvilke terrænger de er mod på at prøve. På samme tid sikrer vi også nemmere bæredygtighed, uden at øge jagttrykket unødigt. Områderne, især grundet størrelsen, tilbyder et hav af forskellige biotoper og terrænger, lige fra semi-ørken til tæt skov, fra det flade til det bjergrige, og er derfor ikke bare et alsidigt og spændende jagtmekka for jægeren, men også ideelt for større artsrigdom og vildbestanden. Klimaet er, som man nok kan fornemme her, dejligt varmt. Nogle måneder er varmere end andre. Sæsonen starter typisk her ved os omkring midt marts og kører sig hele vejen frem til og med oktober. Man kan jage året rundt, men november, december, januar og også ind i februar er meget varme måneder, så vi jager typisk ikke så meget der. Vores professionelle jæger består både af lokale guider, men også danske, så har man lidt besvær med det engelske sprog, så har man altså mulighed for at få en dansk guide også. Vi hjælper naturligvis med alle forberedelserne, inden jagtrejsen påbegyndes, helt ned til de mindste detaljer, eventuelt papirarbejde. Hvis man nu vil medbringe sin egen våben, så kræver det lidt formaliteter og papirarbejde, som man skal medbringe på rejsen. Dem hjælper vi med at udfylde. Vi har en komplet guide på hjemmesiden, som man kan studere. Man kan også printe den ud og medbringe den på rejsen, og så skulle det gerne ikke give nogen problemer. Ønsker man ikke bøvlet med at medbringe sin egen våben, jamen så kan man også leje dem her. Vi har masse af de gængse kalibre her, lige fra 223, 243 til medium kaliber 308, 3006, og ønsker man de lidt større, så har vi også 375 og op efter. Det koster $100 og lejeriflen inklusive ammunition for hele opholdet, så det er op til den enkelte, om man kunne tænke sig at leje det eller medbringe sin egen. Ellers prøver vi at strukturere rejsen lidt efter folks eget ønske, naturligvis efter hvad de kunne tænke sig at afskyde hernede, eventuelt også hvad de kunne tænke sig at komme ud og se. Kommer man som en familie, arrangerer vi forskellige udflugter, alt efter ønske. Alt bliver ligesom skræddersyet efter den individuelle jæger. Har du lyst til at høre mere om de mange muligheder for en jagtrejse, eventuelt kombineret med aktiviteter for hele familien, så kontakt os på info@pizzafajs.dk eller kig forbi vores hjemmeside www.pizzafajs.dk for flere oplysninger. På hjemmesiden finder du alle nødvendige informationer om os, jagten og indkvarteringen. Du kan til og med også læse meget mere om de sydafrikanske vildarter, våben og kalibervalg, og du kan se vores store video- og billedgalleri.
Vi mener, at det er vigtigt at kunne stå 110% inden for alt, som vi formidler til dig, og forud for jagtrejsen vil vi bestræbe os på at give dig et ærligt og reelt billede af, hvilke jagt- og naturoplevelser, der venter forude. For bedst muligt at sikre dette, når du kontakter os, så er du altid i kontakt med en PH, altså en professionel jæger fra jagtstedet, og du kan derfor altid være sikker på kyndig hjælp og vejledning fra starten af. I samråd med dig skræddersyr vi din rejse, præcis efter dine ønsker og behov. Mulighederne er uendelige, og husk at jagtrejsen sagtens skal kombineres med udflugter og andet for din familie eller ledsager. Find os også på Facebook og Instagram.